For mig at se, så er dekoration af firmabiler jo noget, der ikke bliver optimeret i mine øjne. Der er en utrolig stor PR-værdi og en stor reklameværdi i at få dekoreret sine biler. Jeg har arbejdet sammen med Nordisk Solfilm i en hel del år, og det, der er rigtig vigtigt, når man har sådan en samarbejdspartner, eller skal bruge sådan en samarbejdspartner, det er jo, at man punkt 1 er sikker på, at produktet kan leveres til den tid, der er aftalt. Og så er det jo i særdeleshed vigtigt, at ud fra de retningslinjer, som vi får udstukket her fra det europæiske håndboldforbund om, hvordan det skal dekoreres og se ud, at det også bliver overholdt, samtidig med, at kvaliteten af dekorationen også er i top. Det er meget vigtigt for os, og det har vi en erfaring med Nordisk Solfilm i, og det ved vi, at den opgave kan de løfte, og det har de også gjort den her gang. Der er jo udfordringer ved solfilm og ved autodekorationer i al almindelighed. Udfordringerne består jo mest, kan man sige, af leverandøren af det pågældende materiale. Om det er et materiale, der for det første kan sidde på bilen, og dernæst ikke mindst også kan tages af bilen, når den ikke skal bruges i den funktion mere, og så uden det så får indvirkninger på lakkens stand. Og det er også derfor, at vi bruger Nordisk Solfilm. Det er, fordi vi ved, at de krav, der er, og de kvaliteter, der skal til, at de er opfyldt fra Nordisk Solfilms side. Jamen, jeg er en glad mand. Først og fremmest synes jeg, det ser faktisk stinkende godt ud. Det synes jeg. Det bliver der lagt mærke til. Og det er også det, vi gerne vil. Vi har et herremesterskab her på hjemmebane, og vi har kun haft et herremesterskab tidligere. Det var tilbage i 1978, og derfor synes jeg, det er meget vigtigt, at vi med glæde og stolthed kan vise frem, at vi er blevet værter for et herremesterskab igen. Så jeg glæder mig rigtig meget til at køre rundt og vise al den synlighed omkring vores mesterskab, som vi er rigtig stolte af i den kommende tid her. Så det synes jeg er fantastisk, det er dejligt. Og lige præcis det med synlighed er vigtigt, fordi det her bliver det største mesterskab nogensinde i Dansk Håndboldforbunds historie. Og derfor er det vigtigt, at vi over hele landet, og vi kommer over hele landet, at vi får vist, at mesterskabet er i gang. Danmark spiller jo i Herning, men vi er også i gang i Brøndby, vi er i gang i Aarhus, vi er i gang i Aalborg, og jeg skal rundt i min bil for at møde de frivillige, der hjælper os her, så vi er til stede og er synlige over for dem også i forbindelse med mesterskabet. Så det er super, og jeg synes, det ser rigtig godt ud, og jeg er jo ikke mindst også glad for vores Heart of Handball her, som ligesom er vores egen del ud over det officielle logo, men så også det her, fordi det er det, der handler om også for vores frivillige. Det er nemlig det er bankende hjerte, det er passionen for håndbold. Det er derfor 1200 mennesker gider stille op for os og hjælpe os med vores mesterskab her. Så jo, det er en glad mand i dag, der modtager sin bil her, flot dekoreret.